den her video. I dag er jeg lige udenfor. Jeg har jo lovet jer, at jeg vil vise min legeplads. I får lige lov til at se den. Tun, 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 tun. Hvad er det? Det er det store spørgsmål i dag. Skriv ned i kommentaren, hvis I ved, hvad det er. Ja, det der tog, der er pissegammelt. Og her lejlighederne. Og helt dernede. Og vi går videre til næste ting. Nej, I skal op og se mit løbehjul. Fucking sej. Det var det, der lå lige der. Der er sikkert mange fra klassen, der nu siger, hey Emil, det er sådan, at vi har noget på byggeren. Det er det skam også. Står det hele. Styr. Dæk. Og jeg ved, hvad det der betyder. Det betyder nøgen. Det betyder nøgen. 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 Det betyder nøgen. Det var det for den video. Se den næste video. Husk nu, skriv noget i kommentaren. Det er lidt langt væk. Får jeg lige lov til at se det? Hvad er det der? Det var det for den her video. Ses igen. Hej, hej.